Ah, YouTube, det er Børge MDK her. Og velkommen til Børges julekalender 2017. Den 21. december, afsnit 21. Og i dag, der sidder jeg i en meget efterspurgt lastbil. Altså, ja. I dag, der sidder jeg i en meget efterspurgt lastbil. Det ved jeg godt, det sagde jeg lige to gange, men jeg var ikke sikker på, at I hørte det første gang. Det er nemlig Disneyliner. Og vi skal finde os en bedre tur. Som I kan se, så er der sket nogle ændringer siden sidst. Nu har jeg ikke lige fået skrevet den rigtige nummerplade på. Nå, skal nu være med det. Der var noget der, jeg vil godt kunne... Det er fordi, det er sådan... Det der med snydebilerne og sådan noget, og loven herhjemme med reglerne og sådan noget med, hvorvidt man må køre med, hvad for nogle ting man må køre med og sådan noget. Det er sådan lidt, I ved. Det er sådan lidt en lidt sjov regel, men så alligevel, så jeg synes sådan en snydebil der, den ser sgu fedest ud med sådan en tip trailer på. Så vi skal komme ud og køre Disneylineren igen. Hold nu kæft, man. Det er sgu meget fedt. Den er også meget, det er sådan noget med instrumentbord, har jeg heller ikke malet ligesom i mente med, så det er stadigvæk det andet vabistræt, der sidder i og sådan noget, så det er sådan lidt ældre sag, ikke? Og jeg har også lagt mærke til, at lygterne herude foran, der er noget galt helt med den ene der, og så med den anden der, eller der er noget helt galt med den ene der, og så med den anden der, og... Og så alligevel, så er den, så er det fedt nok, altså det er sådan, I ved. Jeg kan godt lide det der med, at så er der måske lige på en lastbil der, hvis der er, man kører sådan en stil der med, at så er den måske lidt rusten der, og... Ja, så er der nogle pærer, der er gået der, og så lyser det ikke 100% korrekt alt sammen og sådan noget. Det er sådan, det er fedt nok. Jeg skal bare ikke selv gøre det. Hvad det hedder, med den slags der, med den måde lamperne er på, så helst ikke i hvert fald, fordi jeg synes ærligt talt, at det er fedt nok, når de andre gør det, jeg skal bare ikke lige selv være sådan en, der laver det sådan. Men det er sådan, jeg ved ikke lige, hvad for nogle opdateringer jeg skal have fat i, sådan så det er, at det bliver 100% i orden igen. Men så alligevel, så er jeg faktisk også lidt ligeglad, fordi, ja... Så kan det godt være, at jeg måske har to forskellige farvede lygter eller sådan et eller andet. Næh, skal nu være med det. Det er ikke min primære bil alligevel. Jamen, lad os da få fundet os en trailer her. Nu nåede jeg ikke engang at se, hvor lang tid der gik før en udløb. Okay, vi nåede det. Vi nåede det heldigvis da. Og den her video, den er faktisk optaget på dagen, hvor den blev lagt op. Så den her video, den er optaget den 21. december. Så tænker jeg nok, burger. Videoen kommer ud klokken 5 om morgenen den 21. december, what the fuck, og det er fordi klokken er over midnat.
Så det er faktisk fresh. I ligger, nogle af jer ligger og sover, og jamen, så laver jeg den her video her. Jeg ved ikke lige, hvor mange af jer, det lader til, at der er mange, der er gået på juleferie endnu. Det er ikke helt endnu. Jeg mangler lige 2 dage. Nej, det er noget lort, det jeg siger. Eller hvad? Jo, 1 dag. Nej. Fuck det. Så, men så er vi jo, det er jeg jo ikke glemt at sige, vi er i København. Og vi skal så til Hvideborg, ja, Viborg. Og lad os da læse nogle kommentarer op. Vi har kommentarer her fra den 15. december. Benibær Andreasen skriver: Hej Bøger. Jeg har den nye DLC, som du snakker om, og jo, den er fed nok. Dog kunne jeg godt have brugt at følge bilerne. Fik de modkørende lidt længere ud til siden, da nogle steder skal man nærmest snige sig forbi dem. Okay? Jamen, jo. Det er jo så hvad. Det er jo, jeg har ikke selv prøvet den endnu, fordi jeg har fået at vide, at den ikke virker sammen med Pro Mods. Og så er jeg lidt sådan, jamen ved du hvad, hvis det ikke virker endnu med de krav, som min safecam har, så skal jeg ikke have det. Der var lige en kantsten og en hård opbremsning der, det beklager jeg lige skulle se. Så en kommentar til. Tak for din kommentar, Benny Bær Andreasen. Eller Benny. Så spørger Stefan Rasmussen: Hvor er I? Han spørger hende, hvor i Danmark jeg bor. Og jeg bor ude af mod Holbæk. Holbæk omegn. Eller jeg bor faktisk i Holbæk. Så vil jeg en kommentar, Stefan. Ja, Rasmussen. Eller bare Stefan. Skill Nix Gaming, eller Skill underscore Nix Gaming skriver. Du skal lige vide, indtil videre kan man ikke bruge specielle transportdelser til Pro Mods. Lige nu. Måske kommer der et mod. Måske. Lige nu. Måske kommer der et mod. Man kommer lidt op i omdrejninger der. Det er ikke nemt at styre bil og gear og alt det der, hvis man holder mobilen. Jamen, tak for intro. Jeg kan ikke huske, om jeg allerede vidste det på det tidspunkt der, men skal nu være med det. Det er meget lækkert, at der er nogen af jer, der skriver, når den slags der, det er. Det kan jeg godt lide, så hvis der er en eller anden dag, jeg får sagt noget, som overhovedet slet ikke passer, hvor jeg tænker, det der, det passer slet ikke, det du siger der, Bøger. Så, jamen, så må I jo sige til. Fordi, ja, ærligt talt, ikke også? Jeg er sgu ikke en ekspert inde på alle mulige områder omkring, hvad der virker med de og hvad der virker med dat. Jeg ved en lille smule om, hvordan man laver lidt om i mods-filerne til Euroshow, og så er det et eller andet sted det. Jamen, så er det den vej, jeg sidder faktisk og peger lige ud. Det kan I så ikke se, men det er den vej. Det er lige ud. Det er den vej, lige fremad. Og der er og der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der spørger til den 24. hvad jeg har tænkt mig at lave der. Altså den 24. december special, eller whatever, ikke? Og ja, yeah, hvad har jeg egentlig tænkt mig? Jeg har tænkt mig at spille mit spil. Der kommer stadig rigtig mange forslag med det der med, om jeg kan prøve at køre flere forskellige biler i samme video. Og altså,
det kan da, det kunne da godt tænkes, at ja, vi kunne det. Men jeg ved faktisk ikke helt. Jeg sidder og tænker lidt over lige nu. Hvad nu hvis, at jeg tager Mente Mads og kører en tur i hele Danmark? Inde i Promot, eller inde i Scandinavia DLC. Altså inde i Eurotruck Simulator 2, ikke? Hvis jeg tager en rundtur over hele kortet og er i alle byerne, der er. Og hvis der ikke er nogen trailer, jamen så kører jeg bare derover alligevel, eller måske eller hvad. Ah, det kunne også være lidt mærkeligt. Jeg tænker stadig lidt over, hvad der kunne være fedt. Prøv at komme med nogle forslag. Hvis det selvfølgelig er, I har lyst til det, ikke? Altså det er sådan, der er også mange, der spørger om webcam og sådan noget, og det kan jeg da godt gøre. Lige den der med at tage webcamen på hovedet, den er jeg ikke lige så fanatiker af i øjeblikket, fordi der havde jeg sådan et, hvis I ved det der med, at man kan have GoPro-kameraet på ansigtet. At de har lavet sådan en holder, eller sådan et mount strap-agtigt, hvad end de kalder den for. Så har jeg faktisk haft webcam til sådan en. Men webcamen kan jeg godt finde, men den der headstrap der, det er sådan, jeg har ikke lige lyst til at sætte det alt sammen igen, så vil jeg hellere bare lige have en video, hvor I kan se mig, der sidder og spiller. Jeg synes lige et øjeblik, det ligner en hollandsk overflade, det der. Det var dog satans! Undskyld, det sagde jeg ikke. Jeg ved, hvad fanden det er, der blinker sådan en gang imellem. Men YouTube, det var egentlig det for nu, for den her episode her. Så tak fordi I så med, så ses vi i morgen til den 22. Åh, Norges, yours egentlig. Tillykke med fødselsdagen, Markus. Jeg har en kammerat, der har fødselsdag i dag. Så tillykke til dig, Markus, og alle jer derude. Inklusive Markus. Ha' en rigtig god dag. Og så ses vi i morgen. Eller hvad det hedder, alle jer derude, som også har fødselsdag. Vi ses i morgen. Ha' en fortsat god dag. Og husk nu som altid. Say no drugs. Wow. Er det fordi jeg kører boogien op, eller er der bare glat? Det ved jeg ikke. Husk som altid. Jeg så i øvrigt noget sne her før. Jeg håber lidt, at det kommer igen. Det kunne være ret lækkert. Så ja. Husk nu som altid. Say no drugs. Say yes to kalkun. Bam bam. Der er åbenbart ikke noget horn på den her. Eller åbenbart, det vidste jeg godt. Der er ikke nogen horn på den her. Der er ikke nogen lufthorn på den her, desværre. Så vi må undvære et rigtigt horn, men så er det jo godt, at jeg næsten lyder som sådan en horn. Ja, overhovedet ikke. Ej, YouTube. Vi ses i næste video.